Hej, velkommen til denne produktdemo af Eko fra Capro. Jeg hedder Mathias, og Andersen er bag ved kameraet. Eko, hvad er det for en type produkt? Jeg vil faktisk kalde det lidt for sådan lidt en svejset knivs i Carbros produktlinje, fordi det er et produkt, som alt efter, hvordan vi fortynder den op med vand, kan bruge den for mange forskellige ting. Vi kan bruge den som en waterless wash, altså et produkt, hvor vi vasker vores bil uden at bruge vand. En rinseless wash, altså som en skyllefri shampoo. Vi kan blande den som en quick detailer, altså til at spraye på og give lakken noget glans efter vask. Vi kan bruge den som et produkt til at fjerne en fugleflat med. Vi kan bruge den som en drying aid. Ja, altså der er faktisk kun fantasien, der næsten sætter grænsen for, hvordan vi kan bruge Eko her. Hvad gør Eko så anderledes end så mange andre af de her rinseless, waterless produkter? Primært så Carbro bygger jo deres lakbeskyttelsesprodukter omkring den her CO2. Teknologi. Og CO2, jamen det er det, som vi finder i mange keramiske coatings. Vi finder det i mange af Carbros, de her spraybaserede forsegler, altså Elixir, Reload, Hydro 2, hele den her serie her af produkter. Så det betyder også, jamen når vi bruger det her, så tilfører vi også lakken noget glans og noget beskyttelse. Og det er lidt anderledes end andre typer af rinseless, waterless produkter, som der reelt set blot rengør overfladen og måske giver en lille bit smule glans. Mm-hmm. Skal vi prøve at springe ud i, hvordan man kan bruge produktet? Ja, lad os gøre det. Når vi vil bruge Eko her til at vaske vores bil med, så kan vi jo vælge, om vi vil bruge det som en waterless wash eller en rinseless wash. Hvis vi bruger den som en waterless, det vil sige en vask, hvor vi ikke bruger vand, jamen, så kan vi fortynde den op i en sprayflaske her. Og hvis vi tager 30 ml produkt og omkring sådan en 450 ml vand, så har vi cirka det blandingsforhold, vi skal bruge, så omkring 60 ml til en liter. Så det er det, som jeg gør her. Jeg tager min Eko og hælder den op her, 30 ml, og som man måske sådan lige kan se, så er den sådan lidt fed i viskositeten. Og hælder jeg den i min flaske her. Jeg har noget vand hernede i, så jeg tager lige her for at lige få det hele opløst. Sådan der. Og så fylder jeg flasken halvt op med vand. Det gør jeg her via min spand. Det er bare en spand, du har med ren vand der? Det er bare en spand, jeg har med ren vand, fordi nu viser vi lige to metoder her. Sådan der. Hvornår skal man bruge den ene, og hvornår skal man bruge den anden? Er det sådan lidt, hvad man lyster, eller er der noget sådan... Der er ingen tvivl om, at den her vaskemetode, hvor vi ikke bruger vand, det vil sige, det eneste vand, vi bruger, det er det, vi fylder i her, det er jo, når bilen den kun er lettere beskidt. Okay. Når bilen den er støvet, der er den optimal. Det kan være, at hvis der er nogle vandrestriktioner, eller at man bor i et område, hvor man måske ikke må vaske sin bil eller et eller andet, bor i en lejlighed, og bilen er lettere beskidt, og man godt kunne tænke sig at gå ned og vaske den, så kunne det her være en måde at gøre det på. Yes. Så det, man simpelthen gør, det er at gå hen til sin bil, og så siger, jamen, nu vil jeg gerne vaske det stykke her. Ja. Så tager man sin Eko, og så sprayer man den simpelthen godt på her, simpelthen ved panelet godt ind i produktet her. Og det, som det gør, når vi sprayer det på sådan her, det er jo, at det begynder at penetrere snavset, løfte det fra overfladen, sådan så vi nemt kan tørre det af. Så tager vi en klud. Så det skal ikke, kan man sige, det skal bare lige sidde kort vej? Det skal sådan set bare lige sidde kort vej, og det er også derfor, at vi kan bruge det udenfor, og vi kan reelt bruge det i direkte sol, altså vi kan vaske vores bil på den måde her. Og så tager vi simpelthen, og så tager vi at tørre overfladen af. Bevæger stille og roligt ned i bilen her. Vender vores klud. Det er sådan lidt ud fra vurdering af, hvor meget snavs du samler op, så tænker du, så vender du den. Kør et par strøg her, og så vend kluden. Okay.
Sådan der. Og så har jeg en ekstra klud, som jeg så bruger til at tørre efter med. Egentlig bare lige til at tørre overfladen over til en, hvad skal man sige, en stribefri finish. Ja. Og det, man kan mærke med Echo her, kontra mange af de andre lignende typer produkter her, det er, at overfladen den bliver lidt ekstra glat. Altså ja. Fordi vi har det her CO2 i den. Okay. Og jeg ved ikke, om man kan fornemme det på videoen, men overfladen den bliver også rigtig, rigtig fint blankt af det. Jamen, man kan sagtens se det her med, at den bliver blank. Nu var det jo bare lige en dør, jeg tog her, og så kan man egentlig bare bevæge sig stille og roligt rundt på bilen, og så tage nogle paneler ad gangen. Hvor beskidt må den være, før man ikke kan gøre det her? Altså, reelt set, så er der jo ikke nogen grænser. Okay. Det er jo kun et spørgsmål om, hvad man har det godt med. Så det er klart nok, at der er plader oppe af siden, så er det måske ikke så godt. Okay. Man kan jo sagtens kombinere det her med, at hvis man har mulighed for at spule bilen af først. Man må jo altid også skumme for at vaske bilen først, spule det af, og så lave en waterless wash. Ja, okay. Altså det kan man fuldstændig gøre, som man nogle gange har lyst til. Men sådan en bil her, som der er sådan lidt sommerstøvet pollen og så videre, der er mener sagtens, man kan gøre det på uden nogle problemer, simpelthen gå direkte hen til bilen og så bare gå i krig. Ja. Det var den waterless wash-metoden. Hvis du gerne vil vaske med den her rinse less wash, altså det vi også kalder som en skyllefri shampoo, jamen så i stedet for at du blander den de her 30 ml til 450, som vi gjorde før, ja. Så blander du sådan et sted mellem, altså omkring sådan 25 til 30 ml per 5 liter vand. Okay. Så hvis du har en sådan en 19 liter spand her, og du fylder den halv op, så er der omkring 50 ml du bruger. Så i det her tilfælde her, der tager jeg en 40 ml. Sådan der. Og så putter jeg ned i min spand. De fordeler det rundt her. Og man kan mærke, når man rører ved det, altså sådan er rigtig god smørlighed i det. Ja. Og så kan man reelt set godt egentlig kombinere lidt de her vaskemetoder. Altså jeg kan reelt set gå hen til mit panel, væde det ind i Echo, og så vaske overfladen bagefter. Det kan man gøre egentlig som lidt, man har lyst til. Og igen, vi må også gerne skumme for at vaske og gøre alle de her ting her, og så gøre det her bagefter. Altså, der er der ikke nogen regler for. Det er kun, hvad skal man sige, fantasien, der sætter grænser. Ja. Så det jeg kunne jeg jo lige gøre sådan igen, at jeg lige sprayede den her på. Som en, vi kan kalde det en forvask. Sådan der. Så har jeg min spand, og jeg har min dab-dab. Jeg tager lige og vrider den op, så den ikke er sådan drivende ud. Og så tager jeg fuldstændig, som jeg plejer at gøre, når jeg vasker min bil. Vasker fra toppen af og ned. Og man kan virkelig mærke, at der er monster meget smørmiddel i. Er det sådan væsentligt mere, end der kan man sige er en normal shampoo? Kan man sige noget om det? Så jeg vil muligt bare sige, at de fleste, som der prøver det her, de vil nok mærke, at det er nogenlunde det samme. Ja. Der er måske også nogen, som der vil synes, at den føles mere slick, altså den føles mere glat. Okay. Det kunne også sagtens være. Så kan man jo så vælge, om man skal arbejde med en eller to spande, om man skal bruge klude i stedet for vaskehånd. Det er jo noget, som man skal gøre med sig selv, hvad man har det bedst med. Ja. Så tager jeg mit tørhåndklæde. Tør overfladen over. Og glas, det er sådan et meget godt sted at vise, hvor nemt et produkt det er at arbejde med. Du kan se, der er ikke nogen striber. Nej. Så betyder, at det er dejligt nemt at aftørre. Og jamen, kvæg at vi har det her smøremiddel her i Echo, så er det lidt, når først vi har vasket et panel, det føles sådan lidt som om, vi har brugt det, eller bruger en drying aid. Altså, overfladen er super glat at aftørre. Hvad er det for et håndklæde, du aftørrer med? Jamen, det her, det er Carpro's Dehydrate. Okay.
Og så har vi lige pludselig to sider, vi har vasket med to forskellige vaskemetoder. Ja, det var to dørsider. Det var to dørsider, ja. Og jamen altså, vores færdigblanding her igen, som forvask. Sprayer den på et område af gangen, og igen gør det af, hvis du gør det udenfor, og solen skinner, så er det godt være, at du måske skal nøjes med at tage en frontklap og en forrude, inden du begynder at vaske. Men ellers så lige sørg på, ved overfladen godt af, og hvis der sidder et eller andet, nu som her, ikke også, ikke? Lidt en fugleklat, så sørg for at lige komme op på en stråle. Jeg tror faktisk, det var jord. Ja, okay. Lige få det over, sådan, så du lige får den væk. Igen her med fugleklatten, her kan man måske, ja, nu kan jeg faktisk nærmest få den væk, bare ved at spraye på den her noget her. Det er nok noget Harpix. Altså lige før jeg kan få det væk, er lige at spraye lidt grundigt på det, ikke? Er det, kan man sige, fra midlet, altså EK2, der opløser det, eller er det, fordi der sidder noget lakforsegling på i forvejen, eller hvad? Det kan jo være en kombination af mange forskellige dele. Det kan jo både være produktet, som der har en lettere rensekraft. Vi kan have noget forsegling, der hjælper også med at rengøre køretøjet, og så er der selvfølgelig strålen. Ja. Nu vidste jeg før, at det her med, at vi kunne bruge en vaskehånd, ja, og en enkelt spand. Og jeg kunne godt se på dig, Anders, det der med, at du kiggede en lille smule mistroisk på mig, det der med en enkelt spand, og hvis man har lidt bedre ved at have, efter man har vasket et område, at man har noget, man kan rense det, så kan man selvfølgelig skylle vaskehånden i en skyllespand. Det har vi jo snakket meget om her på det sidste. Eller man kan vaske med klude, som vi jo også er glade for. Ja. Eller i hvert fald begyndt at blive lidt glad for. Og så simpelthen lige... Så det er egentlig det, du gør, kan man sige her. Resten af bilen holder taget nogle klude, og så... Ja. Sådan der. Og igen, jamen, det er jo sådan noget, man kan gå og hygge sig lidt med. Stille og roligt. Vender om til en ren side. Som sagt, man kan jo komme ret langt med de her klude her, ikke også, ikke? Nu brugte jeg jo fire sider til det område her. Ja. Så tager jeg mit tørhåndklæde. Så er det, hvor jeg startede. Så man kan også sagtens få benytte den på forrude. Der er ikke noget der. Altså, vi har jo lidt forseglende effekt i, så det får vi jo selvfølgelig også på vores ruder og glas. Ja. Men det er jo ikke sådan så, at når vi bruger det i den her koncentration her i vores vaskespand, at det er jo sådan en vanvittig forsegling. Men altså det hele det hjælper jo, kan man sige, ikke også, ikke? Det hele det hober sig op, ikke? Og nu må jeg så se Frederiks bil her. Det er sådan en, der får lov til at holde udenfor, og jeg kan også godt mærke, når jeg kører sådan tingene henover her, der er altså nogle ting, som der sidder fat i den, som der måske, jeg tror faktisk egentlig, der er lidt harpix og, ja, og noget på den, ikke også, ikke? Så man kan sige, den burde jo nok måske lige have en grund af rengøring, men det ændrer ikke på, at hvis vi godt vil, hvad skal man sige, rengøre bilen på den her måde her, så kan vi sagtens gøre det. Så det restprodukt, der lige var på forruden, det fordamper lidt af sig selv? Ja, det gør det. Det er sådan lidt en kombination af selvfølgelig vandet, men også at det, som der nogle gange er tilbage, jamen det kan forsvinde så stille og roligt. Og ellers er det jo bare, hvis man gerne vil køre stribefrit, så er det jo selvfølgelig vende sit tørhåndklæde om, eller måske lige have en ekstra klud at gå med, ikke også? Ikke? Jo. Så kommer man helt i mål. Men ja, ret simpelt. Det er sådan set bare at bevæge sig stille og roligt derudad. Af bilen godt sådan medtaget af insekter, kan du selvfølgelig putte insektfjerner på først. Ja, nu kan man sige, at det er jo ikke fordi, der er noget, kan man sige, her på Frederiksen. Den er ikke sådan meget hårdt ramt. Nej, der er måske mere en fugleklat. Det er ikke også, ikke, som der er lidt grim, ikke også, ikke? Den kan vi lige give lidt kærlighed her. Med hårdt lugtet, når du ser faktisk, at jeg kan. Kan du se, jeg kan faktisk nærmest sprøjte den af, ikke? Også ved at spraye på den igen. Så man kan sige, det vil være en fordel, at man lige sprayer den helt af, så kan man sige som udgangspunkt. Ja. Og så er der ikke nogen risiko for, at jeg står og knubber oven i den, ikke? Også ikke? Se, nu er den jo sådan set væk, ikke også? Jo. Så.
Og nu er det her jo sådan en forstøver, hvis man føler, at det er lidt det er hårdt for hånden og så videre, det her med at stå med en forstøver, så kan man jo selvfølgelig bare tage en pumpespray og fylde i stedet for. Ja. Det står en frit for. Ja, så det kan være nogle af de her IK-sprayers, der har vi lige lavet en video om. Ja, nu er det så godt nok skumsprayerne, ikke også, ikke? Men ellers så tage en traditionel pumpesprayer. Og igen også det her med, når vi har insekter. I stedet for, at vi nupper alt for meget oven i overfladen, så kom heller over den to gange også. Så hvis der skulle være, det du siger, det er, hvis der er en insekt, der ikke lige slipper nu her, når du kører henover med kluden der, så lad være med at knurre videre, men så sprøj den en gang mere med forstøveren. Og så overvej, om du måske ikke skulle bruge insektfjerneren, hvis de ikke sådan lige ryger sådan meget nemt af. Ikke? Ja, okay. Lidt på statens ejendom også, ja. Ja. Der kan jeg se, der giver du ikke så meget kærlighed, Mathias. Ja, det gør jeg ikke så meget. Det må vi godt lige. Vi skal jo være gode ved skat. Og jeg kan se, at jeg er ikke den eneste, der får de her hak her på nummerpladen. Nej, det har Frederik også fået lidt af. Det har Frederik også fået en enkelt af. Ja. Hvornår bliver det din tur, Mathias? Nej, helst ikke nogen. Helst ikke. Jeg prøver at komme ud om det. Sådan der. Og så når vi er færdige med kluden, der ikke er flere rene sider på den, så er det jo det her med, at vi lægger den pænt til side. Ja. Så tager vi vores tørhåndklæde igen. Og tørrer over. Kan du komme hele vejen rundt om bilen med sådan en enkelt håndklæde, når det er på den her vaskemåde her? Et enkelt tørhåndklæde? Ja. Ja, der er jo ikke så meget væske på den jo. Nej. Så altså, der er vel heller ikke lige så meget, kan man sige, når man vasker med højtryksrenser og så videre, så bliver det jo ved med at pible ud af alle mulige kanter. Ja, vi får ikke vand ind alle steder. Vi får ikke vand ind i falsene og alle sådan nogle ting der. Og altså, falsene er jo fuldstændig i princippet fuldstændig samme måde. Veder det godt ind, tørrer af. Ja, så det kan man også sagtens bruge det til det her. Ja. Og en nem måde at få rengjort det område derpå. Ja. Og ja, hvad tænker I derude? Hvad er det? Er det noget, I tør at give kast med? Jamen, I behøver jo ikke at nødvendigt at bevise at bruge Eco som rinseless waterless, hvis I ikke synes om det. Men I kan jo, altså, et fremragende produkt som Quick Detailer. I gamle dage, før at Elixir kom frem, så var der nogen, der eksperimenterede lidt med at putte en lille bit smule reload ned i her, for at lave sådan den ultimative quick detailer. Jamen, jeg mener, vi har en anmeldelse af Eco inde på produktsiden, hvor der er en enkelt, han har blandet med reload nemlig. Ja. Og synes, det er ret undervurderet, kan man sige, i forhold til hans metode. Det er nok, jeg tror, for ikke at skulle klinke noget, så tror jeg, altså, det er en ret gammel anmeldelse. Ja. Men alt andet lige, det var jo sådan, vi gjorde en gang, inden der kom nye produkter til. Nu er Elixir jo kommet til i mellemtiden, ikke også? Ikke? Så det kunne man jo så bruge, ikke? Det ved jeg ikke. Men jer derude, er der nogen af jer, der eksperimenterer sådan med jeres bilplejeprodukter? Det hører jeg jo lidt en gang imellem, at der er nogen, der gør. Ja. På den ene eller den anden måde. 20 sekunders forklaring. Elixir er sådan lidt bare en quick detailer, en højglans quick detailer, som Carbo har lavet, og den er sådan lavet en lille bit smule med nogle af de elementer, som vi kender her fra Eco. Ja. Og Reload, egentlig blandet ind i et produkt, der er også meget mere i det end det. Der er også nogle ingredienser fra Hydro 2-serien, okay. Så jeg ved ikke, om det lige pludselig var 30 sekunder, men det er en super fed quick detailer, Carbo, de også har lavet. Ja. Så, meget mere glat end Eco her er sådan lige ud af boksen, men igen, det er også noget, som der er lavet sådan lidt til noget andet, sådan overordnet set end hvad Eco er alene, kan man sige. Mathias, når man kigger her på taget der, så kan man sige, så ligger der sådan lidt nu siger jeg støvkorn, sandkorn, et eller andet. Hvad, kan vi stadig godt vaske med den her metode på Det kan vi sagtens. Altså det vi skal huske på, det er jo, at når vi putter Eco på, så det som den gør, det er jo, at den går ned, og så opbløder den det. Ja. Og så bagefter, så vil den, eller samtidig med, så løfter den faktisk snavset fra overfladen. Så når vi så kommer hen og berører overfladen efterfølgende, jamen så sidder det ikke lige så godt fast. Det er klart nok, at man når jo til en eller anden vis grænse for hvornår kan man gøre det her eller ej, men altså jeg vil sige, altså, det er jo nok noget, som man sådan selv skal vurdere, hvad man har det godt med.
der er jo nok nogen, som der vil sige, at det der, det skal i hvert fald, der skal skum på først, mm. og det skal have lov til at sidde, og så når skummen der sidder, så skal det spules af, og så skal vi lave en traditionel håndvask af det. Hvis det er det, man har det fint med at gøre, så er det sådan, man skal gøre det. Ja. Nu gør jeg det, som der er nok nogen, som der ikke vil gøre. Forvasker her med Eko. Sætter overfladen i blød. Og det er klart nok, jamen, så jo mere væske vi putter på, jo mindre, eller jo mere smørmiddel har vi også, og ja. Jo mere sidder der kan penetrere snavset. Så hvis overfladen den er ekstra beskidt, bruger vi bare lidt mere færdigblandet produkt. Og husk nu, vi kører i et blandingsforhold, der hedder 1:15 her. Så altså, der er til rigtig, rigtig mange behandlinger her. Ikke? Igen, min klod. Tager, vasker overfladen. Masser af smørmiddel på her. Og ja, samler en hel masse op her. Men det er også det, der er meningen med det, vi gør det her. Tager min overflade af. Og se, hvor fint den er igen også. Ja, det er jo, som det skal være. Kontraherer over på den anden side, ikke? Hvor vi har, ja, der er selvfølgelig et tilbage, men lidt overspray. Ja, lidt overspray. Ja. Altså, det gør jo bare, at når vi gør det her, vasker på den her metode her, jamen, så kan vi jo tage og vaske karosseridelene. Det kan vi jo gøre sådan forholdsvis hurtigt. Jeg skal næsten prøve at komme herom og kigge, Anders. Hvad vil du gøre med fælge og sådan noget? Gør præcis det samme. Ja. Prøv at se taget. Ja, må vi sagtens se, i forhold til ja, både den anden halvdel af taget, men selvfølgelig også bagruden her. Præcis. Og alle de der elementer der, vi har det ikke så godt med, som der nu forsvandt der, ikke? Den der. Få den nokket væk. Ja. På overfladen. Det er jo bare et, altså... Det er bare lidt sund fornuft, vi bor her. Altså, hvis vi kan se nogle elementer, vi måske ikke lige gider at gnide rundt i, jamen så spray lidt mere produkt på. Der er jo ikke noget galt i at tage en vandflaske og lige have med sig til ligesom at løsne det med. Jeg tænker, at hvis man rammer et eller andet lidt større element, så er det vel bare at skifte kluden, kan man sige, efterfølgende. Ja. Hvor mange klude bruger du i alt her på bilen her? Jamen altså til den her vaskemetode her, der bruger vi sådan en 4-6 ja. Klude måske. Yes. Og ja, som du siger, jamen overfladen den bliver pæn blank. Og det er jo fordi, vi har det her CO2 i produktet her. Og CO2, jamen det er jo det, som vi har i mange keramiske coatings. Så hvis du har en bil, som der har en coating på, jamen så er Eko her også... særligt anbefalesværdigt til hvad det hedder, både rinseless og waterless wash. Ja. Der er nok nogen, som der vil gå hen og lave noget sammenligning med det her produkt, og sådan noget som Optimum No Rinse, ja. Hvilket er naturligt. Og jamen altså, glans, vandafvisende effekt, fungerer Eko bedre, aftøringsvis. I kan jo se, det er ret nemt med Eko her. Der er måske en hvad skal man sige, en lille fordel til Optimum No Rinse. Men Mathias, måden de fjerner snavs på, er det ikke forskelligt? Er det ikke polymer baseret? Er det ikke det, man siger med Optimum No Rinse, eller hvad? Jo, altså uden at blive for alt for teknisk, så jo, deres teknologi det er anderledes, okay. men du kommer frem til det samme. Det samme slutresultat. Samme slutresultat, en tør bil. Om du bruger den ene eller den anden produkttype. Okay. Så det skal man ikke, behøves man ikke at hænge sig sådan helt meget i. Så skal jeg vælge den ene frem for den anden? Ja. Altså hvis jeg gerne vil have en bil, som der ser meget blank og glansfuld ud og så videre der. Jo, så er der fordel til Eko her. Har jeg en bil, der er keramisk coating med en CO2 coating, så kan det måske også godt være en fordel at vælge den. Har jeg ikke noget lakbeskyttelse på bilen i forvejen, og vil jeg gerne have lidt vandperlende effekt, så kan Eko også være rigtig, rigtig fint til det.
Så må man så sige, hvad er der så fordele tilbage til ONR? Rigtig, rigtig mange. Altså, det er også et super godt produkt. Det er moderen af skyllefri væske. Der er jo selvfølgelig også noget personlig præference i det, ikke? Så ja. Jeg kan lide at bruge begge dele, hver ting til sin tid, vil jeg sige. Så nu man kommer til at lave lidt overspray på nogle af de steder, hvor man har været, der kan jeg se, så tør du bare lige, kan man sige, af en ekstra gang. Ja, der er ikke noget af det, og man kan sige, jamen, er det noget at tørre en lille bit smule, jamen altså, du fjerner det, altså, super simpelt. Ja. Altså, der er ikke noget i det. Nogle af de her produkter her, men det er jo sådan lidt en præference, om man er til, om man kan lide moderen eller datteren. Nu er det bilplejeprodukter, vi snakker om, Mathias. Ja, det er godt. Ja. Du begynder at hjælpe på det. Ja, jeg tror kun lige, du mangler den bagerste del her. Hvad med fælge? Præcis det samme også. Okay. Så det kan man sagtens med den her? Sagtens. Og så bare nogle dedikerede klude, som man kun bruger på fælgen, tænker jeg? Sagtens, ja. Ja. Så tager vi lige at vædre fronten her. Nu siger vi, at når vi kommer herned til og vasker, så leger vi lige, at den her klud her, jamen det er den klud, som vi bruger til fælge, og den bruger vi ikke til andet selvfølgelig bagefter, fordi vi har en anden type stavs nede på fælgene. Men så tager vi simpelthen igen, fuldstændig som vi kender, op på lakken op og rengør fronten af fælgene. Vi er selvfølgelig begrænset lidt af, at det er jo kun fronten af fælgen, vi kan rengøre. Jeg tænker også, at rengøringskraften er jo ikke det samme, kan man sige, i Eco, som det vil være i en dedikeret fælderens. Nej, det er det ikke, men altså igen også, det kommer jo selvfølgelig også lidt an på årstiden, og hvordan du vedligeholder dine fælge. Hvis du gør det her oftest, så når du jo aldrig nogensinde at sidde rigtig nok godt fast, og så kan man jo reelt set komme rigtig, rigtig langt her, ikke? Ja. Sådan der. Således. Så kan man sige, med aftøring, der burde du vel også bruge et... Aftøring bruger man selvfølgelig også en dedikeret klud håndklæde til formålet. Yes. Nu vil jeg sige, nu er vi færdige med tørhåndklædet her. Men jeg kunne lige gå over og så tage en brugt tør klud her. Og lige tørre overfladen over. Man kan sige, tørhåndklæder måske ikke så nødvendigt på fælgene, så det er jo sådan, altså det er jo kun en lille smule væske, der sidder på overfladen, ikke også? Så. Nu ser vi, hvor fint blank det bliver igen, hjulene her, ikke? Ja. Sådan der. Yes. Når du har vasket din bil, måske du vasker på en traditionel metode, hvor du vasker med to spanden og så videre, og så er du har spulet din sæbe-shampoo af, og overfladen den er våd, jamen så kan du også bruge Eco som drying aid. Og det er sådan set det samme blandingsforhold, som vi viste før, altså omkring de her 1-15. Og jamen altså, spray Eco på dit tørhåndklæde, og så simpelthen lige tørre overfladen af her. Så kan du mærke, at der er rigtig godt med smøremiddel i, og vandet det er super simpelt at samle op. Lige flip dit tørhåndklæde til en tør side. Sådan der. Og så overfladen, den er tør, glat og blank. Når du har vasket bilen og tørt den af, så kan du også bruge Eco som quick detailer. Og igen, jamen, samme blandingsforhold. Omkring de her 1-15, spray en lille bit smule på, eller spray på din klud, og simpelthen lige tør overfladen over. Lige få taget de sidste vanddråber eller begyndelsen til en kalkplet. Og så simpelthen lige tørre efter. Super simpelt. Ikke nogen striber overhovedet. Og jamen, den har også en, altså lidt i den, hvad skal man sige, den traditionelle carbro-stil, har den også en super fin vandperlende effekt. Altså der er en flot hydrofobisk effekt i den. Nå Anders, det var carbro, ikke? Ja, det gav godt med glans, vil jeg sige. Godt med glans. Overfladen er dejligt glat. Vi kan bruge den som waterless wash, rinseless wash, bruge den som drying aid, vi kan bruge den som quick detailer,
Det er altid kun et spørgsmål om, hvordan vi blander den. Jeg har endda hørt om nogen, som der bruger den inde i kabinen også. Det er ikke noget, jeg har eksperimenteret så meget med, og CarPro fortæller ikke sådan rigtig noget om det. Men alle de andre ting her, jamen det kan produktet bruges til, og ja, drøjt ret økonomisk i brug. Har du spørgsmål til, hvad vi gjorde i videoen her, jamen så skriv gerne til os ned i kommentarfeltet. Og der er selvfølgelig link til alle de produkter, som vi brugte i processen. Dem finder du ned i beskrivelsen. Rigtig god bilplejelyst, og vi ses i den næste video.